Hej, jeg hedder Brian Hansen, og jeg er rundrejselærer på Risgaards Rejsers rundrejse Østens Perler i Kina. Mange folk har jo en idé om, hvad Kina er, og de folk, der har været i Kina, har som regel en anden idé om det. Kina er et fantastisk stort land, 5.000 års historie, lidt over 2.000 års kejserdømme med nogenlunde samme administrationssystem. De var verdens største økonomi i slutningen af 1700-tallet. På den her rundrejse Østens Perle i Kina, der fokuserer vi på Shanghai, bylivet, som man har der, det moderne Kina. Og så fokuserer vi også en del på naturen. Vi kommer også til at se teplantager, kommer vi til at se de kinesiske haver. Så det er både det nye og det gamle, der er sammen. Det er sådan en god opvarmning på Kina. Derfra så tager vi ind i central del af landet til Guilin og Yangzhou og oplever naturen, sejler på Lifloden. Virkelig smukt område. Næste trin på turen, så skal vi op og se Terracotta-herren i Xi'an. Den første kejser af Xinxi Huangdis gravplads. Verdens største grav, tæt på 60 kvadratkilometer stort område, da det var nybygget for 2.200 år siden. Og det er virkelig et højdepunkt. Derefter så fokuserer vi på Beijing, den nordlige hovedstad, og det er jo alt lige fra den forbudte by, Kejserpaladset inde, det er den himmelske fredsplads, det er hutongerne, områderne, der er inde i selve byen, der er rigtig godt velbevaret mange af dem, og så ikke mindst den kinesiske mur. Når man rejser i Kina, så er kineserne selvfølgelig en kæmpe stor del af oplevelsen, og man har selvfølgelig mange forskellige befolkningstyper i Kina. Nogle af dem, man nok mest lægger mærke til, det er dem, der voksede op under Mao Zedong. De har meget svært ved at stå i kø. De har i det hele taget meget svært ved at stå stille, og de skal fremad, og det er ofte lidt ældre mennesker, og de bruger godt med albuen, når de skal fremad. Den yngre del af befolkningen, de er sådan lidt mere høflige og kan godt lide at stå i kø. Så vi kommer til at mærke meget stor forskel på befolkningstyperne i Kina. Befolkningen i Kina er meget nysgerrige mennesker. De elsker at kigge på os, de elsker at tage billeder af os. Når man står på en eller anden plads i Kina og fortæller gæsterne om noget, så plejer det altid at komme en hel del kineser, som står sådan og smiler og nikker og lytter med, selvom de sandsynligvis jo ikke forstår et ord dansk. Men det er sådan et godt kendetegn på kinesisk befolkning. De er meget åbne, de er ikke generte på nogen måde. De gør lidt, hvad de har lyst til. Meget anarkistiske mennesker. Nogle de tror, at kineserne er nogen, der følger lov og regler og sådan noget, men det er nok nogle af de sværeste at få til at følge lov og regler. Men dejlige mennesker, åbne mennesker. Jeg vil sige, at historien, og der er selvfølgelig Terracotta-herren, Buddha by i Beijing, helt klart på højdepunkterne sammen med den kinesiske mur. Og så har vi naturen omkring Guilin og Yangzhou. Vildt smukt, vanvittigt smukt, og så har vi selve menneskerne i Kina.